En dag for meget, meget, meget lang tid siden gik der en prinsesse ud i haven til slottet, hvor hun mødte et lille bitte egern, som faktisk var rimelig stort i forhold til, at det var et egern. Men sådan var det altså bare. Nå, men lige pludselig, der kom der en ond heks, som var lidt større end det der. Sådan. Tak. Hej, vil du med mig hjem og spise til middag? Nej. Det skal du. Vi har både sandwich og kager og øl og alt muligt andet. Okay. Følg mig. Okay. Du må ikke tage med, din ond heks. Hold nu op. Det er bare en sød gammel dame. Og så til sidst kom det til heksens grotte. Nå, er det din grotte? Nej, men det er mit kæledyrs grotte. Er det en hund? Sådan lidt, sådan cirka. Hvad er dog det? Det er mit kæledyr. Er den ikke bare sød? Har du ikke fattet det endnu? Du er blevet kidnappet. Nej, faktisk ikke. Nå, men du skal ind i hullen sammen med mig, og der bliver du. Nej, det vil jeg ikke. Hey, Bodil, få hende med ind. Okay, jeg kommer. Og således gik det til, at prinsessen blev bortført af en ond heks og hendes kæledyr. Den såkaldte hund. Nå, Du får lov til at sove hos min såkaldte hund i nat. Godnat. kom, vi må finde en måde at flygte på. Kan du godt tale? Ja, ellers havde jeg jo nok ikke gjort det, vel? Nå jo. Men hvordan? Det ved jeg ikke. Men hvis du vil flygte, hvorfor har du så ikke flygtet noget før? Så hvis du gerne vil flygte, hvorfor har du ikke gjort det noget før? Det er fordi, at jeg er ikke hurtig nok på benene, og jeg kan ikke flyve uden en rytter. Hun har såret mig så meget, at jeg ikke kan flyve uden hende på. Du bliver nødt til at lære at flyve mig, ellers kan vi ikke flygte. Og det skal være en fart, for ellers kommer heksen efter os. Okay, jeg skal nok lære det. Hov, stands, stop, gå ned derfra. Jamen. Nej, jeg vil ikke. Slet ikke.
Og således fløj de bort. Ikke? Så. Men det hele er ikke slut endnu, for hun havde en hemmelig tjener, som lige bliver gjort lidt mindre. Sådan. Den der. Er han ikke lidt lille? Okay, god. Men det er fordi, han er inde i grotten. Nej. Sådan. Hvad kan jeg gøre for dig, bedste? Fordi heksen var faktisk prinsens bedste. Men det var der ikke nogen, der vidste endnu. Du skal fange prinsessen og min såkaldte lille hund. Hun troede virkelig, det var en hund. Nå, altså det er en drage. Ja, Er det ikke bare morsomt? Jo, Nå, du skal ud og finde dem. De befinder sig sikkert i skoven. Jeg går ind i min hule igen. Således gik hun ind i hulen. Og imens var prinsessen og dragen kommet til en skov, hvor der faktisk det der lille æren var ude og lede efter dem. Der var jo. Jeg fandt jer. Jeg er så glad for at se jer. Hvad det? En drag. Bare rolig, det er venligt. Nå, okay. Klap. Okay, den er sød nok. Bare rolig, bare tag det roligt. Nå, man kan faktisk godt sidde på den. Okay, måske ikke. Huja, hu, hej, hu. Hvad skulle det dog til for? Hvad skulle det dog til for? Hallo? Nå. Hallo. Nå, Vi må videre. nej, vent. Jeg vil gerne med jer. Jeg vil hjælpe jer med at flygte. Okay. Må jeg også komme med? Selvfølgelig må du det. Du er lidt stor, men det går nok. Hop. Og så fløj de alle sammen uden at tænke på den onde dronning. Heks, mente jeg. Ups, ja. Og så... Den er startet igen. Ups. Og sådan kom de alle sammen hjem til slottet på en gang. Det var faktisk rimelig nice, fordi altså, så kunne dragen, den kunne bo heroppe. Og prinsessen, hun fik selvfølgelig sit eget værelse igen, ligesom hun havde haft hele tiden. Og ærenet, det fik lov til at bo herover. Ja, jeg beklager, jeg kan altså ikke gøre det mindre. Og prinsen, han fik værelse sammen med prinsessen. Ja. Og således gik det hele til. Bye bye, see you next time.